Du sidder i øjeblikket i Polarekspressen i Legoland. Vi oplever tekniske problemer og beklager meget. Mens vi fikser problemerne, vil vi bringe denne podcast. Yes, og her i studiet har jeg fået besøg af Andreas Sackler, som vil fortælle lidt om, hvordan det kan være, at vandstanden enten stiger eller forbliver som den er, når Nordpolen og indlandsisen smelter. Det er et meget interessant spørgsmål. Jamen nu skal du høre. Indlandsisen, den ligger på fastlandet. Altså den har ikke nogen kontakt til vandet. Så når den smelter, så vil det vand, vi får ud af den her smelteproces, altså flyde ud i vandet, og vandstanden vil stige. Altså der vil ske en ændring i massen. Ved Nordpolen, der ligger isen allerede i vandet, og i og med, at vand og is har samme masse, så sker der altså ikke noget i vandstanden, når at det er isen smelter. Altså den forbliver den samme. Har du noget, der kan underbygge dine teorier? Ja, altså vi kunne jo lave et forsøg, hvor vi havde 2 kopper vand, hvor vi i den ene kop vand proppede en isterning i, og målte, hvor høj vandstand var. Så kunne vi vente og se, når isterningen var smeltet, og se, om der var sket en ændring i vandstanden. Og det burde der jo selvfølgelig ikke, på grund af, at der var den samme masse, både før og efter smelteprocessen. Hvis vi så har i den anden kop vand smelter et stykke is eksternt fra vandet, og efterfølgende hælder det vand over i koppen med vand, så vil vi se en stigning i vandstanden, i og med, at isen ikke i forvejen lå i vandet. Hvordan kan det så være, at isen den flyder oven på vandet ude i havet? Jamen det er også et super godt spørgsmål. Det er sådan, at is har en mindre massefylde end vand. Samme masse, men en mindre massefylde. Faktisk er den kun en tiendedel af vands massefylde, hvilket altså også gør, at vi kun kan se en tiendedel af isbjerget, nemlig toppen, som stikker op over vandet. Vi siger tak til Andreas og kan informere om, at problemerne er løst, og I kan fortsætte jeres tur i Polarekspressen. På gensyn.